I dag vil jeg vise jer One Arm Seated Row, som foregår i en maskine. Og det, der er rigtig vigtigt, selvom den er i en isoleret maskine, det er, at du sidder med en rank overkrop, således at det er kun armene, der trækker frem og tilbage. Så det er rigtig vigtigt, at din teknik den stadigvæk er on point. Det er en øvelse, der træner primært dine biceps og din ryg. Bodyman, somebody to love.